Det er beregnet til 2 tubeflæger, det her. Det er forflæger. Luk dit lys. Luk dit lys. Fuck, man, det var mange lag, man. Hvor mange... Bror, jeg skal ikke derind nu. Ja, vi har lootet, vi har lootet færdigt, har vi ikke det? Vi skal have det der, vi skal tage den der dør bag os. Og så skal vi tage den der dør derhen, og den der... Vi bliver... Hvis vi skal have den sidste loot... Nå, okay, jamen lad os bare gå hen direkte til den der dør, så fuck det. Hvad gør vi så? Prøv at spørge ham der, om man kan slå dem, uden at de andre bliver alertet, hvis man lader os roligt. Hey, Joe PH, you still there? If you are, can we hit the enemies without the other recognizing it? Waking up. Oh, waking up. How should I say it? Killing them somehow. Quiet. Sleepers. Allah, boy. Så luk døren. Er du klar til at lukke døren? Ja, luk døren. Ikke nu, det lige. Er rum døren, idiot. Tjek deres hoved. Jeg elsker det her, man. Hvis ikke fuck op, hvis ikke se, hvor jeg står, din fækket. Jeg tager dem en efter den anden. Altså, som om du kan tage dem en efter den anden, hvad tror du det er? På at se, hvor ham der, han ligger og spræller det hen. Ja, luk døren, men lad mig lige løbe ind, for at lukke døren, okay? Det er meget vigtigt. Prøv lige at se, man, det ligner, de boller af. Det, well, herfra er godt, det ligner som om, jeg slikker over på den anden, prøv at se. Vi skal lade den sikker, den, ikke? Prøv at se. Licking ass.